Og så rider du lige så meget. Godt, Signe. Lidt udvendigt. Kom ned med hende. Rigtig. Godt der. Flot, flot. Flot, Signe. Ned i den anden ende, så kommer du i travers ned mod mig. Bliv ved med at tænke på at ride, sidde tilbage. Bliv ved med at sidde tilbage. Støtte godt i udvendigt. Længere ned med hende igen. Der på langsiden, der bliver hun lidt for åben for dig. God i kortsiden igen. Støtte udvendigt. Kom, runde lidt mere forparten over. Sådan. Godt. Bliv ved med at tænke. Og så her i kontragaloppen. Hun skal ned med hovedet. Kom ned med den. Sådan. Godt. Og så lige en volte her rundt om mig. Kom. Det var ikke mig. Nå, der er byttet, eller hvad? Ja. Nå. Godt. Og igen her, så lige tag igennem på hende. Kom, og så hjælp med udvendigt ben. Det er indvendigt, du skal tage igennem, og ikke udvendigt. Jeg synes bare, når du selv udvendigt. Ja, men så er det indvendigt, du skal tage i, og så slip lidt i udvendigt. Så er det udvendigt ben, der skal hjælpe hende. Godt, Signe. Super duper. Ned og lave travers igen. Ned med hende. Kom, ned, ned, ned. Indvendig hånd. Sådan, rigtigt. Sidde tilbage. Indvendig hånd. Godt. Meget bedre langside her, ikke? Vi er med at tænke ned. Godt, så halv parat. Støtte godt op i udvendig tøjle. Kom ben på. Sådan. Rigtigt. Og rund. Hun skal være rund. Sådan, Signe. Godt. Bytter du bare på næste langside. Ja, det blev rent, selvom hun sparkede efter dig. Bare kom ned i trav. Og rundt på en volte. Kom, ned med hende. Indvendig hånd, udvendig ben. Godt. Lidt mere rundt i overlinjen. Sådan. Så hun hele tiden arbejder godt igennem. Godt der, Signe. Støtte udvendigt. Super. Ja, runde lidt igen. Rigtigt. Og støtte udvendigt, støtte udvendigt. Godt. Vassade ned ad langsiden. Bliv ved med at ride sådan der. Og vassade ned ad langsiden. Godt, Signe. Sådan. Kommer du i travers tilbage. Hvis det er nødvendigt dernede, så tager du en volte. Ellers så kommer du bare direkte i traversen. Godt. Forparten. Sådan. Rigtig. Lidt mere udvendigt tøjle her. Ja. Sådan. Og så rider du afsted igen. Indvendigt tøjle, indvendigt tøjle. Godt. Lidt mere indvendigt. Rundt på en volte. Sådan. Støtte udvendigt ben. Godt, Signe. Vassade ned ad langsiden. Lige en volte mere. Så du får hende igennem. Godt. Og støtte udvendigt. Slippe lidt i højre, venstre igen. Rigtigt. Skal jeg blive ved med at kigge ind til venstre. Sådan. Ja, rigtigt. Og vassade. Godt. Super vassade, Signe. Rigtigt. Kommer du travers tilbage? Yes. Udvendig ben hjælper indvendig tøjle. Rigtigt. Godt. Sådan. Og så rider du afsted. Kom. Ja, rigtigt. Godt.